Hvad foregår her? Ikke noget. Hvad skal det sige? Jeg er nødt til at signalere. Ja, hallo? Hvad fanden i helvede er meningen? Ja, vi er jo nødt til at signalere. Signalere? Nu kan det kraftsnus med snart være nok. I skal da lunde hyl, men ikke bryde om at bruge mit damptryk til den slags chat. Tror I, det er Ørstesværket hernede? Ja, tak. Så er det godt. Må jeg bede om fuld kraft frem?